Nu skal de se en lystspilfarse, hvor I de medvirkende vil boldre sig som fisk i vandet. Paul Hagen, som automobilhandler Willy Fortmann, en noget overgivet herre, der elsker høj spænding, kort sagt, en elektrisk ål. Birgitte Reimer, som hans kone Mona, trofast ægte hustru, sidder altid hjemme og venter. En typisk søanemone. Axel Strøby, som Hoder Holk, direktør for modesalongen Venus, elsker at ligge i strandkanten og betragte smukke badepiger. I øvrigt hår i betrækket. En rigtig havskildpadde. Christian Arhoff, som Max, måske ikke særlig velbegavet, alt mulig mand, og torsk. Gita Nørby, som Elinor Haldorf, koket og smart, ønsker at blive beundret og fetteret, elsker at baske lidt med finderne, en rigtig lille slørhale, gift med Hans Haldorf, alias Kjeld Petersen, magister og havbiolog, kendt for sine afhandlinger om ålens vandringer. For over 2000 år siden begyndte de gamle grækere at gruble over ålens tilblivelse. Da man aldrig havde fundet rovn i ålen, altså i hundeålen, sluttede man her, at de ikke formerede sig som andre fisk. Man startede med en teori om, at det var orme, der var faldet i vandet, og helt op til vore dage har man ment, at ålekvappen var mor til selve ålen. Hvorfor kvappen, der også i dag på tysk kaldes for ålemutter. Ja, der er telefon til magisteren. Åh, tak skal de have. Undskyld mig et øjeblik, de damer. Ja, hallo? Ja, hallo, det er mig. Hvor bliver du af? Du nåede at komme tidligt hjem, så vi kan gå ud og shoppe sammen. Ja, det må du undskylde, min egen. Men forstår du, der dukkede pludselig et hold unge studenter op inde fra universitetet, og du ved, hvor stolt jeg er af vores nye akvarier, så jeg ville helst selv have lov til at vise dem frem. Du skulle også prøve at være stolt af din kone. Det kunne også være, at hun godt kunne lide at blive vist lidt frem. Ja, selvfølgelig, min egen. Men hvad var det, vi skulle ud og købe? Blandt andet noget sommertøj til mig, inden vi skal på landet. Ja, ved du hvad, så har jeg en idé. Gå ind og køb det hos Hoder. Han ved meget mere om sådan noget, end jeg gør. Hos Hoder? Min tidligere forlovede? Ja, han må da vide, hvad der klæder dig. Og så kommer jeg hjem så hurtigt som muligt og ser, hvad jeg har fundet ud af. All right. Som du vil. Hallo? Hallo? Nå, hun er gået. Ja, hun blev nok glad. Hvor var det nu, jeg kom fra? Jo, det var ålens vandringer, ja.